Den første af de tre dommere i X-Factor 2011 er Thomas Blachman. Og på trods af et års fravær, har ordvirtuosen ikke mistet selvtillid. Der er mange fordele i at være Thomas Blachman, kan man sige. At jeg behøver ikke at lade, som om jeg er i hvert fald. Helt kort, så burde jeg vinde. Ikke? Nu har jeg været med to andre gange. Nu burde jeg kraftigt mig vinde det der. Men det kræver, at jeg virkelig bliver en lille smule mere kold i røven. Næste dommer er debutant i X-Factor. Det er superproduceren Mick Hedin. I musikkredse lyder han bare navnet Godfather. Pernille, hun er jo dygtig, og Thomas er rigtig dygtig. Men de har jo ikke prøvet at være op imod mig nu, jo. Og jeg er altså kommet for at vinde. Så nu giver vi en gas. Sidste dommer i trioen har i år alt på spil. Hun førte sikkert sidste års vinder, Thomas, helt til tops i parken. Det er selvfølgelig Pernille Rosendahl. Nu vandt jeg jo X-Factor sidste år. Og det er klart, at jeg har en titel, jeg skal forsvare. Så drengene, de kan godt forvente kamp til stregen. Dommerne er på vej. Og flere tusinde danskere er mødt op i højt humør. Vi har X-Factor! Jeg har X-Factor! Men det er op til dommerne. Hvem der er inde, og hvem der er ude. Min pose i X-Factor, det er, at jeg har arbejdet med masser af superstjerner. Jeg kan spotte talentet. Jeg har et øre, som der hører, der ligesom er det, som der skal til. Har du solskin i dit hjerte? Også i nabobåden er Blachman i sjældent godt humør. Jeg har på en eller anden måde en fornyet appetit. En fornyet kaldelse på, hvad der kan ske i det her program, og jeg glæder mig helt vildt meget. Jeg tror, det bliver super fedt. Og jeg har en helt vildt god fornemmelse. En helt vildt god fornemmelse af det her.